I dag er på mange måder en meget trist dag, for det er muligvis sidste gang, at vi får lov at anmelde et Super Smash Bros-spil lavet af seriens skaber, Masahiro Sakurai. Sakurai har nemlig for nylig udtalt sig om, hvor hårdt det har været for ham at arbejde på Smash Bros-serien, og han derfor nu ønsker at stoppe på toppen med et Smash Bros-spil, der bare har det hele. Og det må man sige, han har opnået, for Super Smash Bros. Ultimate er det bedste spil i serien, og et af de bedste Nintendo-spil overhovedet til dato. Hvis du har levet under en sten de sidste 20 år, eller bare aldrig har ejet en Nintendo-konsol, og derfor ikke har nogen idé om, hvad Smash Bros. Egentlig går ud på, så lad mig prøve at forklare. Super Smash Bros. Er et partyfokuseret kampspil, hvor man kan kæmpe som en masse forskellige Nintendo-figurer i en masse forskellige baner fra kendte spil. Og så er der også et væld af gadgets, våben og specielle ting, der dukker op på banen i løbet af en kamp. Smash Bros. Er derfor på mange måder det samme som Mario Kart er for bilspil, bare inden for kampspil. Det er vanvittigt skørt, der er tusind forskellige faktorer, man skal forholde sig til, og ofte så sker der så meget på skærmen, at det kan være svært at hit rundt i. Smash Bros. Ultimate er dog, som det ligger lidt i navnet, den ultimative udgave af Smash, så man har valgt at inkludere samtlige karakterer, som nogensinde har været med i serien, stort set alle items over 100 af seriens bedste baner. Der er altså virkelig meget indhold at finde, men hvis man ikke kender til seriens historie, så kan det godt føles lidt overvældende. Et af spillets store fokuspunkter er nemlig en blanding af nostalgi, samt at det spiller i forvejen kender til serien og har spillet den før. Og der er derfor heller ikke meget holden i hånden for nyere spillere, det er bare lige på og hårdt, og så må du selv finde ud af, hvad fanden det foregår, hvilket nok vil skamme mange væk. Hvis man derimod, som mig, har spillet alle tidligere spil i serien, så føles det dog mere som at vende hjem til Smash Bros-spillenes storhedstid, for man har fundet en perfekt balance mellem det lynhurtige gameplay fra Melee til det mere langsomme tempo fra de seneste kapitler, og resultatet er uden tvivl som det bedste Smash Bros-spil til dato. Mange har været i tvivl om, hvorvidt spillet blot er en genudgivelse af Wii U-udgaven, men lad mig forsikre dig om, at det ikke er tilfældet. Det føles på grund af fintuningen af gameplayet som et helt nyt spil. Og så skal man heller ikke glemme, at der også er nogle fede nye karakterer som King K. Rool eller Ridley, samt nye våben, baner og mere end 1000 stykker fantastisk musik fra mange klassiske spil. Udover de sædvanlige modes som Classic og All-Start mode, så har spillet også en helt storydel inkluderet med flotte animerede cutscenes og et overraskende dybt nyt system, der omhandler de såkaldte spirits, hvilket er sjæle fra alverdens spilkarakterer, som kommer med at sætte egenskaber, som kan gøre ens egen figur bedre. En spirits kan også trænes på forskellige måder, så det får virkelig en smag af den samme rollespilsprogression, som vi kender det fra Pokémon-serien. Men det fungerer heldigvis alt sammen rigtig godt, og tilføjer en taktisk dybde, som man aldrig har set i tidligere kapitler af Smash Bros. Der er også en ny mode, hvor man kan samle superstærke spirits ved at klare tidsbegrænsede udfordringer, som kun kan bruges i bestemte multiplayer-modes. Og lad mig bare lige advare dig om, at det er her, du kommer til at bruge rigtig meget af din tid. Denne mode, kaldet Spirit Board, er simpelthen så vanvittigt afhængighedsskabende, da der skiftes spirits hvert 5. minut, så man får hurtigt sådan en bare lige en kamp mere mentalitet, fordi man konstant bliver belønnet. Og belønnende er generelt en term, som kan bruges om spillet som helhed. Du bliver simpelthen konstant bombarderet med nye unlockables, så det giver virkelig en lyst til bare at fortsætte med at spille i al uendelighed, fordi spillet også er så sjovt at spille. Der er dog et rimelig stort problem i spillet, online multiplayer, men det er faktisk ikke spillets skyld, at det ikke fungerer. Det er derimod Nintendos elendige online service, som er skurken bag denne ugerning.
Spillet er ganske simpelt tæt på uspilligt over nettet, fordi det er baseret på såkaldt peer-to-peer connection, hvilket vil sige, at hvis du kommer i en kamp med en anden spiller, som har dårligere net end dig, så vil der være enormt meget forsinkelse. Nintendo giver os nu bare nogle dedikerede server. Forhåbentlig så kan Nintendo fixe deres online service i det lange løb, for udover det ene problem, så er Super Smash Bros. Ultimate simpelthen bare urimeligt fantastisk, og det er proppet med så meget indhold, at det får Red Dead 2 til lige et lille hyggeprojekt. Men hvis du aldrig har prøvet serien før, så skal du nok væbne dig med tålmodighed, fordi læringskurven er ret stejl og rimelig ubarmhjertig.